Det er morgen i Perisje efter en meget lang og smuk nedstigning i går, der bragte os ca. 1200 højdemeter ned. Her i bjergene finder man hurtigt ud af, at nærmest alle drikke kan serveres varme. Og her til morgen bliver vi budt en meget velsmagende og fyldig drik i form af varm juice. Så skulle vi i hvert fald have ventet med kappen. Der er rent fint toilet, som man kan sætte sig på. Så man kan sidde og slappe af, i stedet for at skulle sidde på huk. Har du tørret det? Ja, jeg har tørret det af, så, det, så vi ved, at det kun er vores numser, der har siddet på det. Hvad? Sådan her. Altså, nu viser jeg det med én ting, ikke? Jeg kan ikke. Du har en træn her. Den kaster du til siden. Har du den her, kaster den op her. Og så bliver du sådan ved med at køre. Gustav, må jeg låne din kasket igen? Jeg tror ikke, min hovedbund kan klare det her alligevel. Jeg troede, jeg havde fået sat det ordentligt, men det har jeg ikke. Jeg skulle bare sætte den i hovedbunden. Ja, de er ikke altid lige nemme at holde styr på, de jakkeokser. Men alle de dyr, vi møder, virker venligsindede og godmodige. Og det er kun fordi, vi har læst, at man ikke må røre hundene på grund af risiko for sygdommen, at vi ikke kæler med dem, for de er bare så søde. Når de store dyr skal passere, skal man altid huske at gå ind imod bjerget. For de er søde og omgængelige, men det er godt nok nogle store, brede basser. Og de virker fuldstændig lige så umulige at stoppe som et damplokomotiv. De går bare. Højdeskræk kunne nok ødelægge fornøjelsen lidt for nogen. Men hvis man drister sig ud i det, er belønningen fuldstændig fantastisk. For det er så svimlende smukt. Nu er vi på vej til Tingbuche og håber på, at vi kan gå videre til Namche i dag, hvis vi kan nå det. Der er knap et par timer til Tingbuche, og så har vi nok omkring 4 timer, 4,5 timer efterfølgende for at nå Namche. Så hvis vi er hurtige, så når vi det en aften. Kan I se, vi kommer op fra bjergene derop med sne på, og det har et helt andet karakter af landskabet. Så kommer vi ned igennem her, og helt uden træer der noget. Og lige her, så står vi lige der på trægrænsen. Den begynder, og lige pludselig så begynder træerne at skyde op, og frodigheden bliver ligesom større. Rytteren lægger hurtigt mærke til Milo, og når lige at lægge ansigtet i beundrende folder, før hun fortæller os, at hun ville ønske, at hendes forældre havde taget hende med på sådan en tur, da hun var barn.
Bærerne bliver aflønnet per kilo, de bærer, og alt efter hver distance, de bærer den. Og de har ikke ret mange arbejdsdage per år at fordele deres indtjening over, fordi behovet er koncentreret omkring de to korte turistperioder, der er. Det betyder også, at rigtig mange tager alt, hvad de overhovedet kan bære, for at kunne nå at gå flest ture i den periode, der er behov for det. I starten synes jeg, at de farvestrålende bedeflag var anmasende og kunstige i al den smukke natur. Men nu er jeg faldet for charmen, som de hænger der og blafrer i vinden, mere eller mindre i turrevne og falmede. Farverne symboliserer de fem buddhistiske elementer, luft, ild, vand, jord og himlen eller rummet. Og på flagene er der skrevet forskellige tibetanske buddhistiske mantraer, og der er ofte trykt et billede af vindhesten, som skal bære alle bønderne ud til de fire verdenshjørner. Ja, jeg har fundet mig mit hus. Hvor er gæsteværelset? Det er jeg i gang med at lave. Jeg er i gang med at lave døren. Så, og herover der skal gæsteværelset så være. Nej, vi fik lige skilt et føl fra sin mor, og så var den ved at gå helt i panik. Fornemmede jeg lidt, de to kutter grinede af, at jeg havde prostet. Jeg er sikker på, at vi når som helst på vores rute havde kunne spørge efter nogen, der ville hjælpe med at bære eller guide. Og vi skal huske på, at alt, hvad man betaler direkte til den enkelte nepaleser uden mellemmand, har en kæmpe betydning, både for vedkommende og deres familie. 50 kilo står der på den. 50 kilo net. Det er dem, vi kan se, de render op og ned med. Okay, ikke dem alle sammen. Det er det cement jo. Ja. Prøv lige at løfte i den. Den er samme tung. Den er tung som cement. Så tager du bare lige på ryggen. Skal du have den på ryggen, Milo? Ja. Du skal ikke hive den ned derfra. Der er en, der har lagt den. De har simpelthen ikke kunne bære mere. Forståeligt, ikke? Ja, det er godt nok også mange kilo, de har mange af dem. Altså, det er helt vildt. Nogle af dem, de er tungere, mor. Ja. Der er andre af dem, der er helt hvide, der er mere fyldte. Og der er mere i. Ja. Vi står her på vejen til Namche. Vi har lige mødt en stor gruppe turister. Skide sjovt, og de ville have en masse billeder og... De synes, det var super sejt, at Milo han har været oppe i basecamp. Ja, det var super hyggeligt. Søde mennesker. Og nu er vi så på vej videre. Hvad siger din lække der, Milo? Små, men effektivt. Ham der, den ene er stærkere end ham der, han har 5 brødre. Oh. 120 kilo. Det er noget af det, der gør, at man ikke bliver sur, når man kan se, hvor meget de læser på deres dyr. For de behandler sig selv lige sådan. Det er simpelthen bare hårdt at være nepaleser. 140 kilo, sagde han. Ej, han sagde 120. 120, sagde han ikke, om du var fortsat? 120? Okay. Det er godt nok meget. Så 120, det er i hvert fald også meget. Det er virkelig hårdt arbejde. Og tænk, han har altid kommet hit på Namche. Han sagde på en dag, så 120 kilo fra Namche. Det må være det, han mener. Han slæver det helt derop til. Ja. Det går nok vildt. Hjørne kunne ikke engang bære det, lige for det hjørne deroppe til. Men de kunne slæve det op på ryggen, altså.
Nu er vi en familie, der har lyst til at passe os selv og ikke skulle tilpasse vores tempo eller noget efter andre. Og derfor har vi valgt at gå uden bærer. Men man skal endelig ikke holde sig fra at hyre bærer, hvis man føler behov. Der er masser af nepalesere, der vil være super glade for jobbet. Og så skal man huske, at de både skal have kost og logi. De står bare helt fanget deroppe med sten. Det er altså lidt behageligt. Det er jo meget, meget søde dyr, og de er meget velopdragte. Og satan, de er store. Der er endnu en ordentlig omgang jakkeokser. Og jeg tror, de tager en 60 kilo eller sådan noget, så stadigvæk kun det halve af ham. Af de to bærer, vi så lidt tidligere. Men de kan næsten heller ikke slæbe sig opad. Vi er lige kommet til et bæreri. Det er... Wow, der er en anden skov, man kan skrive. Og den er jeg nu kommet på. Lunch Train's Bakery. Hey, jeg fandt donut. Vil du have en donut? Det kan jeg godt forstå. Men der skal være noget lækkert her. Ej, donuts. Se, det er donuts. Hallo, namaste. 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 Ej, en så er det dansk. Ikke? Apple cinnamon danish. Ja. Donuts. Ej, hvor lækker. Ja. Hvad skal vi have, venner? How much are donuts? Hvor mange chokolade snegle? Hvor mange kanelsnegle? Forventningens glæde viser sig at være den største, da vi helt kåde står og vælger det, vi tror er frisk bagværk. Hallo. Hallo. Skal vi have den varme? Det vil da godt, kan vi? Ja. Those ones, hot. Hot? Ja. Yeah. That one's cold. 200 for donuts i stykket, og 300 for donuts. Donuts? Ja. Så har I prøvet en nepalesisk donut. Tør som en sandkasse. Ja. Ej, det er ikke så. Ja, Milo og Arke gik forbi et, hvor der bare duftede af frisk bakke lækkert, vil vi sige. Men der var I andre. Vi må trøste os med, at vi i hvert fald har gjort en god gerning, for niveauet var vist lige før udsmidningsklar. Men så var det vel bare et lille slag imod madspild. Ja, træ, mand. Altså, den er jo bare lige så tør som et træ, ikke? De friske bakker fra i går. Nej. Jeg er sikker på, at jeg ikke er friske bakker fra en uge siden. Det kæmper og kæmper. En uge gammel er den nok. 4 dage. Ej, vi er seriøst lige overhældet et helt hold. Tommeltog, har jeg aldrig hørt om det? Altså. Ja, det er, er så seje. Skide. Stop nu, Milo. Du er bange for at gå forbi en hest, der er opdraget. Hvor jeg er ikke så god. Tog ved siden af, og så er sådan noget. Åh, jeg er bange for, at jeg bliver sparket. Milo. Åh, må ikke jeg grine din store søster. Åh, hun er også modig nogle gange. Han fortæller jo bare sandheden. Hun rende også. Åh, nej, jeg er ude, der skal krat. I går ud over. Og det skal lige siges, at Nikita ikke er specielt hysterisk. Der er nok derimod mange, der vil synes, at det er os andre, der er lidt for uforsigtige. For stierne er smalle, og der er meget, meget langt ned. Vi går også meget tæt på rigtig mange store dyr. Ej, nu må vi da snart være på toppen, altså. Skal vi have en pause, eller skal vi videre? Er det jo et billede, eller hvad? Jo! Jo, det er jo lige meget. Hvordan det der med alle niveauerne er, er lige ud i Nepal. Her forskellige grader er op. Lige meget, de skal jo gratis. Ja, jeg tror sgu ikke, der er, noget, der er ikke noget, der hedder lige ud her. Nej, godt nok. Når vi tror, vi skal ned, så skal vi også op. Stop her. I have a dream. You have a dream. One day, we can all be back. Hvad siger du? Jeg kunne ikke huske, hvad det var, så det så sagde han bare noget. Nej, jeg sagde even. Han citerede Martin Luther Kings berømte tale. Jeg har net! Nej, helt heroppe. Ja. Ja, men hvor du dog bare kan. Vildt! Ja.
man går. Kan vi virkelig gå i sådan et her tog hele vejen? Fuck, det er hyggeligt. Altså klatret højt op for at lave det nogle steder. Jamen, de hvor det ligesom er midt i ingenting, ikke? De er jo pakket ind. Ja. Og det der hvide farve, det må altså også være rimelig holdbart, ellers så skal de da op og gøre noget ved det tit. Hvad rører vi igen? Så må det være sådan en Buddha-pige. Buddha-pige? Buddha har ikke noget køn. Nej, men der er noget med seks forskellige eller sådan et eller andet. Så jeg tror ikke, vi skal shoppe her. Fint! Jeg synes, I skal prøve at kigge tilbage bagefter. Det gør vi bare. Så, gode bønner. B. Nå, kan I høre det? Det er endnu mere spændende. One hour? Perfect, thank you. 18 to now, I'm sure. Ja. Okay. Milo, kan du sætte den først igen? Kom så. Tryk. Jeg tror, du er stærk. Er du der eller hvad? Sådan der. Den lyder himlen. Ja, hvad den røde så? Den er ild. Så vi har lyset, slag solen, så har vi jorden, så har vi ild, så har vi himlen, og så har vi vand. Fem forskellige elementer. Ja, himlen er nu ikke hvid. Nej, men jorden er ikke grøn, den er brun, ikke? Godt, det der er vi alle sammen lidt forskellige. Det er det samme til højvinter. Top, hun kan det der. Var det meget godt huske. Og Suko, han kan det der. Åh, var det der luftigt. Og så bliver de bare sendt ud, når vinden den vifter i dem. Kom så. Jeg ved så ikke, hvad det betyder, når det hedder ild. Det er også ildguden, eller hvad? Det ved jeg. Så der er fem forskellige. Flagene hænges op alle vegne, over floder og på huse og forskellige helligdomme. Når man hænger bedeflag op, gør man det oftest med motivationen om, at de ønsker, der står på bedeflagene, må gavne så mange levende væsener som muligt. Motivationen er vigtig, for jo flere gode indtryk vi får i sindet, des mere positivt oplever vi omverdenen. Det er vel egentlig svært at være uenig i. Så ham drengen der, du sagde, han har samlet jagter. Hvad gjorde han så? Så bukkede han så lige ned, og så kastede den om bag. Ja. Det var meget sejt. Det var meget smart. Og så er der varme på brændeovnen. Skraldespande med affaldssortering. Jo, selv her i Himalaya følger de til en vis grad med i udviklingen. Og på grund af det meget sårbare miljø, er det rigtig vigtigt, at affaldsstationerne bruges af alle. Jeg kan gå for tæt på, hvis det ikke lide. Flot, hånden er alle skyerne. Nej, direkte. Nej, man kan ikke stoppe undervejs. Okay. Nej, du kan kigge på farven, og hvor... Hvad når du har vandet, ja. Mørkebrun, så de nylavede. Lysebrun, så de gamle. Og så tager den der lysebrun. Hvor mange kilo hvidløg tror du, han har haft?
10 kilo. Og godt nok en stor sæk. Når vi køber en pose, så plejer der at være 1 kilo i. Ja, så har jeg nok... Så måske været 25. Han har nok gået med 20-30 kilo 20 hvidløg. Det var mange hvidløg. Ja, det var kun lige det, der lå øverst. Så havde han en hel masse soda nedenunder. Nikita og Kian indleder en konkurrence med et hold turister, der gik fra Parisje lidt før os i morges. Og nu passerede vi dem, da vi holdt frokost. Nærmer vi os Namche efter 20 km fra vi tog fra Parisje. Her til morgen, der stod, at der var 20 km, og det tog 10 timer. Og nu har vi gået i godt 8. Jamen, de kan ikke være fyldte. Nej, men ligner flasker. Hvad må det så, ja? Man tager da ikke tomme flasker deroppe. Det må være noget andet. Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det lignede tomme. Eller ikke tomme, men jeg synes, det lignede flasker. Okay. Og der er ikke noget, der er tåget. Så vi kan se en Amche fra her. Ja. De ser gode ud. De ser næsten lige så gode ud som mig. Dejligt at se, at der også er plads til en boldbane her i bjergene. Det var så meget sjovt, fordi det er lidt tabte. Så er vi tilbage i Namche igen. Mange store oplevelser rigere og klogere på os selv, vores kroppe og bjergene. Der er ikke noget hovedbil. Gracias.